Hvad så sammen, og velkommen til den her video. I dag, der går jeg udenfor lige nu, som I nok kan se, herude i regnvejr. Klokken den er omkring 20 minutter i 11, og jeg skal op og møde en rigtig nice YouTuber, som hedder Tidslinje. Jeg skal lige op og hente ham heroppe på stationen, så det bliver super hyggeligt. Okay, så lige nu, der står jeg simpelthen her under den her bro, fordi det regner seriøst fucking meget, så jeg har lige gået i læ her, fordi det regner så meget. Jeg har også masser af god tid. Der er et kvarter til, jeg skal være op på stationen, og det tager måske 10 minutter at gå herfra, så jeg bliver bare lige stående her lidt tid, fordi det regner seriøst virkelig meget. Jeg ved ikke, om I kan se det på min jakke, men ja. Og så er det desværre lidt ekko lige nu, men det er fordi jeg står inde i en bro, så ja. Yeah. Jeg er på stationen her og venter på, at han kommer. Og sådan som det ser ud lige nu, så kommer han om 9 minutter. Det er 4 minutter efter aftalt tid, men det gør sådan set ikke så meget. Så ja, jeg må lige vente 9 minutter. 8 minutter står det nu, men ja, ses så om 8 minutter. Hej. Så jeg har lige fundet ud af, at der var noget, jeg havde glemt. Og det jeg havde glemt var simpelthen, at han kom herover i bil og ikke i tog. Og det vidste jeg egentlig godt, jeg havde bare glemt det. Så i stedet for, at der går så lang tid, som jeg troede, der går, så går der kun 2 minutter. Okay, så nu er vi simpelthen på Jesper her. Så det er jo mega fedt. Ja, vi er på vej hjem til Tobias. Så, og vi skal filme nogle videoer, eller i hvert fald en til begge vores kanaler. Super fedt. Så vi vil bare gå lidt videre, og så kommer vi bare tilbage der. Så kommer vi tilbage der. Oh my fucking god. Så sammen, nu er vi simpelthen kommet hjem her hos mig, og Jesper lige her. Og jeg skal simpelthen til at gå live lige om lidt, så... Jeg sidder også lige og spiser noget mad. Noget nudler. Hvad så sammen? Nu er vi her. Vi går her, eller Jesper går, jeg kører på Sækbord. Ja, nu ses vi lige, når vi kommer derover, ikke? Ja. Lige nu der står vi simpelthen heroppe på min skole sammen med Jesper og... Skole i weekenden. Ja. Ja, vi laver boldløb.
på vej hjem her fra min skole. Ja, det var mega hyggeligt. Så vi tænker, at vi slutter vloggen af her, fordi ellers bliver den alt for lang. Så gå ind og find ham. Han er kendt, okay? Gå ind og følge ham, der er kort deroppe, og det er en god til ham, så ja, så tager han sig det. Og hej.